God aften og rigtig hjertelig velkommen til Pølles Køkken. Til rigtig godt imod Christine Blond. Hej. Hej. I aften, der kan du sgu tro, vi skal hygge os. Og jeg er virkelig glad for, at du vil komme. Ja, jeg er også glad for, at jeg måtte komme. Se, nu skal vi først lige have lidt fester for fanden her, du. Så det kommer man ikke helt galt over. Så skal jeg også lige spørge dig, om du vil have en forret. Der er lidt sør her. Og så er der lidt døbelse her, ikke? Så tager man lige og... Nå. Vil du have noget drik? Ja, skål for det. Men du har taget lidt varer med. Jeg har taget varer med. Dild. Blomster. Fint. Hold da kæft. Har du en kæreste? Ja. Overtrækschokolade. Ej, jeg har også taget lidt med, fordi jeg tænkte, nu skal vi to fandme hygges. Skål for helvede. Skål. Ja. Det må du undskylde. Det er bare i orden. Jeg har haft et uheld med en gaffeltruck for nogle år siden. Men nu har jeg jo taget et forlorent skildpadde med, ikke? Ja, og nogle pølser. Bohnenkamp eller underbær? Det er på levant 2 sekunder. Hvad er du? Den der. Så napper jeg lige. Men skal jeg bestemme, hvad vi skal lave, eller skal jeg vælge mellem de to ting der? Hvad medicin? Nej, prøv, du ved, hvad jeg tænkte på, det var. Så vil jeg lave en mega hotdog sætter med krokantsandkage. Bocherwurst. Det lyder bare fedt. Ristet løg, flødeskum. Ej, ja, nu er det kraftigt. Om du har det fast med du. Ellers tak. Så hvis jeg nu lige gør sådan her. Og så tager jeg lige sådan her. Ikke? Der er masser af vitaminer i det her pis. Ej, ja. Du kan godt lide at rumme noget pølse i fritiden, så skærer du den lige ud her sådan her. Jamen, hvordan kan det blive til en hotdog, hvis jeg skal den ud? Ja, vi skal jo have noget til at pynte med. Men så går du og laver noget musik i fritiden, eller hvad? I fritiden, det vil jeg ikke sige. Det er faktisk fuldtid. Er det det? Ja, jeg har lige udgivet en plade. Nå. Du vil ikke lige have en slurk? Ellers tak. Nå, okay. Hvordan kom du så til at synge og sådan noget der? Jeg kom til at synge, fordi Så er det jeg... færdigt, hurra! Det er dild her, du har taget med. Nej, det kan jeg gøre. Ja, sådan der, sådan der. Og så skal vi have nogle tallerkener. Er du sådan en sennep ketchup? Sennep ketchup, helt klart. Er det sådan, så du kommer sammen med nogen for tiden, eller hvad? Ja. Er det det? Ja. Gør du det? Ja. Jamen ikke, jeg har mit på det tørre bevares. Garnityr. Så tager jeg lige sådan en her, du. Så skal den eddermame have. Så du fyrer bare op, hvis du vil have noget der. Og så skal der lige pyntes lidt her med nogle kødboller og lidt. Og så de her stumper her, ikke? Ej. Ej. Ved du hvad, Christine? Det skal du have af mig. Ej, men jeg bliver så rørt. Og det her skal du have til din kæreste. Slag Sjane. Kom, tak for det her. Så kan jeg godt tage det, hvis der er. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg kan spise det her. Så skal Kan du spise det? Jamen, du skal ikke være genert. Men Pølle, tak for gaven. Husk det ristede løg. Og fløden. Farvel, Pølle. Vi ses. Ha' det godt. I lige måde. Kom godt og hils. Jamen, jeg hilser. Vi ses. Hej.